Adfærd er jo egentlig en sjov størrelse. Det er jo noget af det, jeg går og arbejder med hver eneste dag. Man kan egentlig dele det op i 6 punkter. Den ene, det er fysiologien, biologien, økologien. Det er de 3 slags adfærd, der er. Og så er der teorierne bagefter. Det er dem, der også 3 af. Det er instinkter, det er motivation, og det er respons. De her 6 forskellige vil jeg egentlig fortælle jer lidt om. Det er i bund og grund dem, vi arbejder ud fra, de fleste mennesker, når det er, vi arbejder. Så kommer der lige en 7., og det er jo den med betinget og ubetinget adfærd, indlæring og, og hvordan vi egentlig gør det, og hvordan vi kombinerer de her forskellige ting. Egentlig så plejer jeg jo at sætte mig ned og sige, prøv at høre, livet er ikke så kompliceret, og det er hundetræning heller ikke, det er mennesker heller ikke, altså mennesketræning, om du vil det. Keep it simple. Der er en logisk forklaring på alting. Og det er der også på de her 6 forskellige teorier. Der er også en logisk forklaring på den. Etologer har jo egentlig fortalt det på mange forskellige måder, og det kommer jo an på, hvem det er, at du taler med, hvad det er, at de har for øje. Og det er det, jeg godt lige vil prøve at fortælle. Og der, altså fortælle lidt om, det er de her 6, jeg egentlig skitserer lige om lidt. Men det skal også siges, at der er ikke nogen af dem, der kan stå alene. Altså, der er ikke nogen af de her teorier, der kan sige, den her, den er fuldkommen, den er bare, som den skal være. Men lyt godt efter, fordi nu tager jeg og skitserer de her 6 op. Adfærdsbiologien lægger jo selvfølgelig vægt på de biologiske faktorer, og de forklarer egentlig adfærd ud fra de levende organismer, dig og mig og hundene i det her tilfælde, hvilke formål vi har og hvilke funktioner vi har. Det vil sige, det bliver forklaret ud fra en naturlig, hvad der foregår ude i verden. Adfærdsfysiologien, de ser det jo selvfølgelig ud fra nogle fysiologiske processer, og de ser det egentlig adfærden som en iagttagelse af de fysiske, fysiologiske ting, som din hund kommer igennem, såsom at den kommer i løbetid, så sker der en hel masse hormonelt inde i kroppen. Din hund går fra, eller valpen går fra valp til unge hund til voksen og sætter sig egentlig i nogle forskellige ting. Så de ser det ud fra nogle forskellige iagttagelser af, hvad det er der, hvilken kemisk proces, der egentlig sker inde i hundens krop. Adfærdsøkologien forklarer egentlig adfærd ud fra hundens tilpasning til miljøet og omstillingsparathed. Det er egentlig det, at det går ud på. Og det er jo noget af det, vi bruger rigtig, rigtig meget i vores liv, fordi at hunde skal jo tilpasse sig nye miljøer. Det kræver overlevelse for hunden. Når vi siger overlevelse, så er det jo ikke fordi, at de lever, når de lever sammen med os, kan de jo ikke overleve. Men det forklarer, at jo stærkere du egentlig gør din hund i alle de her nye ting, jo dygtigere bliver den egentlig til at være omstillingsparat til tingene. Og det er den måde, at man egentlig... vi arbejder sindssygt meget på den måde, selvfølgelig, det er klart. Fordi at gøre hunden mentalt stærk er jo helt fantastisk, og det bruger vi rigtig meget. Så det er adfærdsøkologien. Instinktteorien er jo noget, som hunden er medfødt til. Det vil sige, det er noget, den er programmeret til fra starten af, fra fødslen af. Det er altså ikke en tillært, heller ikke en erfaringsmæssigt. Det er ikke en tillært evne eller noget, hunden har lært. Det ligger helt instinktivt i hunden at gøre det. Og det skal den jo kunne trække op, fordi den er programmeret til det, til det her, når den er født. Eksempelvis så kan vi tage en lille valp. En lille valp på 8 uger, man har lige fået sin lille valp, mellem 8 og 12 uger. Og når den er ude for at møde andre voksne hunde, så kender I godt det her med, at der er det hunden. Åh, den ligger sådan ned, og den slikker den anden heroppe i mundvigen og alle de her ting. Det er helt instinktivt. Det er ikke noget, som de har tillært. Så det er altså instinktteorien, at der arbejdes med på den måde. Motivationsfaktorerne ligger jo selvfølgelig vægt på igangsættende faktorer, såsom sult og aggressivitet og sex og alle de her forskellige ting. Det får hunden til at lave en handling, at gå på jagt og så videre. De største motivation, eller den største motivation, der er og bliver brugt, det er nogle af drifterne. Og drifterne, det er jo noget, der er, det er igen det her, når der for eksempel kommer løb og alt det her. Men der bruger de også deres instinkter, og det vil sige, at de bruger deres instinkter til at få opnået det, som de gerne vil. Alt det her, det kan vi bruge i træningen.
Lad os sige det på den måde igen, tilbage til, at det betyder ikke, at vi ikke kan flytte det her med instinkterne, for det kan vi godt. Vi skal motivere dem til at gøre noget andet, i stedet for det, som de egentlig er programmeret til, som vi også talte om. Det er igen den lille valp. Den går jo hen til den voksne hund, slikker den, altså ligger sig på ryggen og slikker den her op i mundvigen og siger, hey, jeg er bare en valp, jeg trækker valpekortet. Det betyder, at den gerne vil opnå. Den vil gerne, hey, jeg gør ikke noget, jeg vil gerne være gode venner og alt muligt andet. Og det bruger den jo alle de her instinkter til, som vi snakker om. Men det er jo driften, når den møder hunden, der gør, at der er, hey, jeg skal i hvert fald lige fortælle den der, at jeg er ikke farlig, og jeg gør ikke noget, jeg vil gerne være gode venner med dig. Så det er der, hvor vi bruger alle de her motivationsfaktorer. Og det er det, der er vigtigt og væsentligt. Og det bruger vi rigtig meget af, og skal bruges på den rigtige måde. Men det er motivationsteorien. Responsteorien, den betragter adfærd ud fra forskellige respons til forskellige stimuli. Nogle skal tillæres, hvor andre ikke skal tillæres. Det er her, at der egentlig opstår forskel mellem betinget og ubetinget reflekser. Det vil sige, eksempelvis, lad os tage target, når vi bruger target. Det er jo det her med, at hvis vi har et par briller, det er hunden, hundens hoved er her, og jeg egentlig tager hånden frem sådan, så vil hunden helt reflektivt tage sin næse og ramme min hånd. Og det ved den, fordi den er nysgerrig. Så der bruger man en ikke indlært, hvor man så senere siger, at nu er den blevet indlært. Altså, den er ikke indlært, det er, fordi den er nysgerrig. Men når nysgerrigheden forsvinder igen, så skal det gå hen og blive en indlært adfærd. Så det handler om. Betinget adfærd er jo egentlig den adfærd, som vi har indlært hunden ved at kombinere en ikke indlært med en indlært adfærd. Det vil sige en betinget med en ubetinget. Lad mig sige det på dansk i stedet for. Der er forskel på læring og indlæring. Det bruger vi i skolen, det bruger vi til vores børn i skolen. Forskellen på læring og indlæring, det er, at hvis jeg fortæller dig, at 2 og 2 er 4, så er det indlæring. Senere hen, når jeg spørger dig, hvad er 2 og 2, så er det lige pludselig, så har du indlært det, så kommer du med resultatet. Og det vil sige, at jeg spørger dig om resultatet, og du svarer resultatet bagefter. Så det er egentlig kort sagt, det betyder. Den adfærd sættes sammen med reflekser. Og det vil sige, det vi talte om før, det her med almindelige reflekser, det er, at hvis vi kan tage nogle lyde. Lad os sige, hvis nu jeg tager en tallerken med mad, og stiller foran hunden, og ringer på dørklokken, så vil den til sidst finde ud af, at selvom jeg ikke engang præsenterer den for maden, så ved den godt, at dørklokken betyder, at nu kommer der en skål med noget rigtig god mad. Så det er sådan, man egentlig kører den ind, og det er det, der er betinget adfærd.